Jeg hedder Krilles og kommer fra Københavns Professionshøjskole på Frederiksberg, og jeg er førsteårsstuderende. Vi er kommet for selvfølgelig et led i vores undervisning, men også for at få et indblik på, hvordan andre kulturer underviser, så vi måske kan udvide vores horisonter i forhold til den meget traditionelle danske undervisning. Og der har vi jo fået at vide, at japanerne er gode til det her undersøgende undervisning. Jeg tror, at det, der kommer til at ske i dag, er meget struktureret, selvom det virker som en åben, altså det her åbne undervisning og undersøgende undervisning, hvor det er meget op til eleverne selv, så tror jeg stadig, der er en klar struktur på, hvordan vi gør det. Derudover så er det også elevinddragelsen. Jeg tror, der bliver en stor forskel, fordi vi er vant til i Danmark, at det er meget lave de her opgaver, og så find den her metode, brug den her metode til at lave de her opgaver. Hvor i dag håber jeg og forventer, at der kommer lidt mere egen elevudvikling. Det er på mange måder meget forskelligt for den danske strukturelle måde at gøre tingene på. Det jeg bed mærke i ekstra, det var, at elevinklusionen i forhold til undervisning er større. Det der med, at der bliver inviteret op til tavlen, og eleverne får lov til at gennemgå ved tavlen, men også at der bliver spurgt ud, og at de sammen kommer til at finde en eller anden løsning hen mod det, resultatet er. Det jeg også lagde mærke til, det er, at fejl, hvis man kan sige det på den måde, ikke bliver set som fejl, men mere som en læringsmåde, altså en proces hen mod det resultat, der så skal være. At man så lærer noget af de fejl, i stedet for at sige, nej, det er ikke det rigtige resultat. Derudover så sådan helt strukturelt, både med tavlen her og på papiret, det der med, at de skal meget sådan strukturelt skrive ned på papiret. Det her, der står deres navn, her står der løsningen, og så står opgaven også på papiret. Så jeg tror da, at eleverne synes, det er en sjovere undervisning, fordi de netop er mere på banen selv, og ikke bare skal sidde og løse x antal matematikopgaver. Jeg ser det da som et led i en dansk skole, mere end det er i dag. Altså man måske kombinerer de traditionelle danske metoder med måske mere røv til stol, hvor det er meget at lave og sådan noget, med den her mere undersøgende undervisning.